Perspektiv. Liv. Nysgerrighed. Dynamikker. Symbiose. Fordybelse. Samarbejde. Feltarbejde. Mangfoldighed. Begejstring. Engagement. Fællesskab. Hygge. Diversitet. Veganisme. Klima. Relevans. Jamen, biologi betyder jo læren om alt levende. Det er studiet om livet, om naturen, om alle de interaktioner, som de forskellige organismer har med hinanden og med os. Og så er det også et studie, der handler om nysgerrighed og kærlighed for naturen. Jeg vidste, at jeg ville have et tilvalg af en eller anden art, og grunden til, at jeg søgte biologi, det var ren interesse. Det, der er særligt ved biologi som tilvalg, er, at man er meget praktisk. Man får ligesom lov til at få stoffet igennem kroppen to gange. Der er en varieret hverdag. Der er alt fra feltarbejde, laboratoriearbejde, forelæsninger og klassetimer. I forhold til sociale sammenhænge havde jeg gjort mig mange overvejelser, fordi at man har ligesom studeret to år med nogle mennesker, man har lært godt at kende. Og det lette valg vil jo altid være at fortsætte med dem, fordi at det er godt socialt. Man skulle ikke kaste sig ud i noget nyt. Men ja, man bliver også nødt til at være lidt fornuftig, og det er der, jeg er nødt til nu. Det er meget mangfoldigt, og der er plads til alle sammen. Vi er privilegerede af at have biologiens hus. Det er her, hvor alle mødes til en kop kaffe, en øl i fredagsbaren. Jeg valgte tilvalg for at få flere muligheder, når jeg er færdig, frem for at have en ren profil.